Mit navn er Jan Køhler, og jeg er jeres vært i aften. Vi skal bruge den næste lille halve time på at lede efter nogle forholdsvis lette penge, vil min påstand være, i energibesparelserne i de danske bedrifter. Men jeg er ikke det kloge hoved her. Jeg har to rigtig dygtige mennesker med mig. Jeg har Peter Christensen, som er chefrådgiver fra Vigand og Måø, og har sit speciale i at finde energibesparelser. Og så har jeg Anders Ries, som er miljøteknologichef fra SEGES. Måden vi gør det på, det er, at jeg kommer til at stille nogle spørgsmål til Peter, og så har vi nogle understøttende slides, hvor I kan se og få forklaret nogle af de store gevinster, der kan hentes på energi i jeres bedrifter. Hvis vi starter med første spørgsmål, og velkommen til Peter og Anders. Tak. Starter med første spørgsmål, så skal jeg lige have den her til at virke. Sådan der. Vi går først i gang med belysning i Kvæsdal, og lidt efter vi har været igennem belysning, så hopper vi ned i ventilationspotentialerne. Men hvis vi tager første område, nemlig belysning i Kvæsdalene, så kunne jeg godt tænke mig at spørge Peter, hvad er det, der gør, at vi kan få det samme lys ud med meget mindre strøm? Jamen, det er jo flere ting, der medvirker til det. Der er jo dels hele lyssystemerne, lysstyringen. Der er der sket en udvikling over de senere år, sådan at vi i dag er fremme ved at have nogle lysstyringer, der både kan tage højde for dagslys og for tidsforløbet. Samtidig er der sket en stor udvikling inden for de enkelte lyskilder. EU har drevet udviklingen ved at stille nogle krav, og de producenter, der er, de er fulgt godt med og fulgt op på det med en god teknisk udvikling. Og det gør i dag, at vi har nogle lyskilder, som bruger væsentligt mindre strøm end tidligere. Da LED kom frem i sin tid, så var der måske lidt et piratmarked. Forstået på den måde, at der var en del useriøse udbydere imellem. I dag der vil jeg kalde det et modent marked, hvor store, kendte, troværdige firmaer er kommet ind. Og vi har i dag løsninger både til nye armaturer, helt nye armaturer, der er udviklet til det, og til eksisterende armaturer, som kræver en mindre ombygning for, at de kan opnå den fulde besparelse. Men når vi nu taler om lys i bedrifterne, hvad skal der egentlig være af lys i en kostal? Det er der er jo sådan lidt forskellige holdninger til, hvor meget lys der skal være. Det, der er vist nu, det er en typisk kostal, hvor man går efter at have det, der hedder 100 lux. Sådan en pæn, jævn belysning i 16 timer i døgnet. Typisk fra man starter malkningen om morgenen, meget tidligt om morgenen, til en gang hen på aftenen. Og mange af de har så ud over det en natbelysning, her skrevet 10 lux. Og ud fra det, der skal man jo så designe et lysanlæg, som kan klare både nat og dag. Og tage hensyn til, at i en kostal, der er der tit et ret stort lysindfald udefra, og udnytte det naturlige lys, der kommer ind på den måde. Og det gør man så ved at have noget dagslysstyring, der lukker ned for det elektroniske lys og udnytter dagslyset. Og på den måde, selv man skal have lys i 16 timer, jamen, så kommer det elektriske lys jo ned og fungerer i færre timer. Som der er vist her, så vil dagslys måske dække cirka halvdelen, og det elektriske den anden halvdel. Når vi så kigger på det, så kan det jo være en ret abstrakt størrelse. Hvad betyder det egentlig at gå fra det ene til det andet? Forstår godt teorien om, at teknologi bliver bedre, og man skal skifte, men kan du ikke give et regneeksempel på det? Det kan jeg godt. Det eksempel, der er forberedt her, det er en kostal, ca. 250 køer, 20 år gammel. Så det vil sige, at på det tidspunkt, den blev bygget, der var der ikke det
lys til rådighed som i dag. Der er i stallen 45 armaturer, jævnt fordelt, så vi har 100 lux hen over hele stallen. Og jeg forudsætter, at der skal være tændt lys, eller der skal være lys til stede i stallen i de 16 timer per døgn. Og hvis jeg trækker dagslyset fra, så svarer det cirka til 8 timer per døgn, hvor det elektriske lys skal være tændt, eller omregnet til et helt år 3.000 timer. Og jeg regner med, at alle armaturer bliver udskiftet til nye armaturer med LED. Jeg har også en variation med, hvor vi kun skifter rørene. Og den pris på strømmen, vi har lagt ind som forudsætning, er 80 øre per kilowatt-time. Og så er der et element, der hedder tilskud. Når man gennemfører en energibesparelse, så er det muligt at få et tilskud, og det tilskud, det stammer i sidste ende fra et energiselskab. Ofte er det formidlet via en installatør eller en anden leverandør. Og tilskuddet, det er markedsbestemt, hvor stort det er. Lige for tiden skal vi nok ikke regne med mere end 30 øre per kilowatt-time. Er det nemt at få det tilskud? Det er forholdsvis nemt. Mange leverandører og installatører har gjort det rimelig nemt, hvor der bare skal udfyldes en A4-side, og så er det kørende. Altså det, der er vigtigt måske at understrege, det er, at det er jo faktisk første års energibesparelse, man faktisk sælger. Og så får man for det ca. 30 øre per kilowatt. Og hvad er den typisk for en bedrift, sådan en års forbrug? Jeg kommer lige tilbage til det her på eksemplet. Det vidste jeg godt, men det var for ligesom at få den til at hænge lidt i luften, fordi vi kommer jo til at se på noget beregning lige om lidt. Men lad os lige tage det sidste af forudsætningerne. Det der også er med LED-rør, det er jo, at de har en ganske lang levetid. Cirka 3 gange så lang tid som for lysstofrør. Og der er jo altid nogen, der spørger mig, kan vi nu stole på det? Og for rør fra de anerkendte fabrikanter, jamen der bliver rørene testet i forhold til en standardmetode. Så på den måde, så kan vi stole på det. Og vi kan jo så gå ind og se på, hvad er udgiften egentlig til at foretage sådan et skift her på forudsætninger? Kunne du ikke fortælle lidt om det, Peter? Jo, det kan jeg. Jeg har lavet et regnestykke her, hvor jeg kigger på, hvilke udgifter har vi i løbet af 5 år. Altså 5 års driftudgift til belysning i den stald, vi lige har skitseret. Og som sagt havde vi 45 armaturer, og det er regnet med, at vi har 45 både før og efter. Det, der så sker, det er jo, at elforbruget til at fremstille den samme mængde lys går ned, i det her tilfælde fra 128 watt til 60 watt per armatur. Og det gør, at den samlede effekt, der er installeret i stallen, bliver mindre fra 5,8 kW til 2,7 kW. Og det gør, at hvis vi regner ud med de 3.000 timer per år, så går vi fra et elforbrug på 86.400 til 40.500. Og det giver jo tilsvarende besparelse i kroner, at vi går fra en udgift til strøm på 69.000 til 32.000. Det vi så skal huske, det er jo så det der med levetiden. For i løbet af de her 5 år, jamen så skal vi have udskiftet alle lysstofrørene én gang. Men vi skal kun udskifte en tredjedel af LED-rørene. Og det giver en forskel i vedligeholdelsesomkostning fra 18.000 til 8.000 kroner. Og så lægger vi el plus vedligehold sammen, en samlet udgift på 87.000 ved de nuværende lysstofrør og 40.500 ved nye LED-rør.
Det er jo til at tage og føle på, også med den lave rente, der er nu. Så hvis man ikke lige har pengene, så kan det være, at banken vil være med. Lad os prøve at kigge lidt på, hvad det koster, og hvor hurtigt det er betalt tilbage. Hvad siger du der, Peter? Ja, det vi havde, det var jo, at vi har regnet en besparelse ud, ved at vi havde en forskel i den samlede drift- og vedligeholdelsesudgift. Og den forskel er 46.620 kroner. Og nu har jeg stillet det op, hvor i den midterste kolonne, der kan vi se, hvis vi både skifter rørene og køber nye LED-armaturer, så får vi en årlig besparelse på 9.300, mod at vi har en investeringsomkostning på 42.000, efter vi har fået energitilskud. Og det gør, at man kan få et nyt lysanlæg med nye rør i den her sammenhæng, tilbagebetalt på kun 4,5 år. Hvis de armaturer, der sidder der i forvejen, er gode, at de ikke er defekte eller anløbende rustende, eller hvad der kan være sket, jamen besparelsen er den jo den samme, men investeringen vil jo så være væsentligt lavere, fordi man kun skal købe rørene, montere rørene, og man skal have fjernet den forkobling glimt til op, der sidder i armaturet. Og det vil sige, at investeringen kan komme ned på i det her tilfælde 24.200 kroner. Og så er vi nede på en tilbagebetalingstid på 2,6 år. Og 2,6 år, der tror jeg, der er der rigtig mange, der vil synes, det er en god forretning af de penge, der er skudt i. Jeg kan se, at Anders han gerne vil på banen her, for det her har han holdninger til. Ja, men jeg er meget enig med det, Peter han siger, men det der i hvert fald var vigtigt erfaringsmæssigt at være opmærksom på, når man går ud og køber rør, det er, at de har den rigtige lysstyrke, kan man sige. Det vi i hvert fald så år tilbage, det var, at når man skifter røren ud, jamen så havde de faktisk ikke den samme lysmængde, såkaldt lumen, som almindelige lysstofrør, men jeg har indtryk af, at de nyere rør, der kan man godt opnå den samme, så man lader faktisk godt klare en til en udskiftning, men det er i hvert fald vigtigt, at man gør sig klar om dem rør, man skifter til, også har den samme lysning, som man har med de gamle. Det er nemlig helt rigtigt det, du siger, at man kan godt opnå den samme lysmængde. Det, man skal passe på, der findes mange forskellige rør, også i samme længde og diameter, så at rør til 8 rør på 1,20 m kan fås i forskellige udgaver, der giver forskellige lysmængder. Og det er jo klart, at nogle af de billige, der bliver tilbudt rundt omkring, de giver måske ikke så meget lys som de lidt dyre. Så derfor kan man sige, at LED-rør er ikke bare et LED-rør. Og det man også tit skal passe lidt på med, det er, at LED-lys er jo meget retningsbestemt. Det vil sige, at ved nogle rør kommer det ned, og der er en meget smal vinkel. Og det kan give lidt mørke zoner imellem to rækker rør. Specielt i en kostald, hvor de ofte sidder ude langs facaderne, eller tæt på facaderne. Der kan det give for meget mørke inden omkring midtergangen. Og der skal man sikre sig, at de rør, man får købt, at de har tilstrækkelig spredning på, sådan at de kan dække hele bredden af stallen. Hvordan sikrer man sig, at man får fat i de rigtige rør? Hvad er det for et spørgsmål, man skal stille til installatøren? Man skal stille det spørgsmål til installatøren, at han kan vise en dokumentation for det rør, han tilbyder. Det Anders var inde på, hvor meget lys det giver, sammenlignet med et lysstofrør, og at det har en god spredningsvinkel, sådan at man får dækket hele stallen. Og det vil
installatøren sagtens kunne skaffe den dokumentation, og hvis han ikke kan, så prøv at spørge en anden. Det var i hvert fald et godt råd at tage med her. Nu har vi jo, er det jo et regneeksempel, og de 9.000 er jo på det her konkrete eksempel med de forudsætninger, der er. Hvis man omregner det til per dyr, så må det jo sådan kunne blive en fingerregel for, hvad der er besparelse hos en. Kan man ikke gøre det? Det kan man. I den stald her, der opererede vi med 250 køer. Og det giver per års ko en besparelse på 29 kroner. Eller hvis koen giver 10.000 liter mælk, 0,3 øre per liter mælk. Hvis nu det var en svinebedrift i stedet for, så kunne man jo lave lidt den samme øvelse. Og tager vi en stald i den samme størrelse, og dividerer op med det antal søer, der kan være i stallen, så vil det give en besparelse på ca. 11 kroner per år så. Ja, og der er jo sådan, at vi jo ikke, vi er jo i et nyt område, men så nyt er det heller ikke. Og det er ikke altid rart at være dem, der prøver noget af først. Så der er jo nogen, der har prøvet det før. Skal vi ikke prøve at se på, hvad de siger til, at de har, at det skifte, om de er tilfredse med det? Hvad ved du om det, Peter? Jamen, jeg ved, at der er lavet en helt frisk undersøgelse her tidligere på året, hvor man har været ud og interviewe en række kvægbønder og en række svinebønder. Og det, der er fælles for alle, det er, at tilfredsheden er meget høj med det lys, der kommer ud af det. Både lys, der ligger også i spørgsmålene omkring forløbet, hele projektafviklingen, og vi ser nogle meget høje procenttal af tilfredshed her. Ved vi, at de få, der er utilfredse, hvad det kan skyldes? Det ved vi ikke, men det kan både være lyset, det kan også være, at de har haft en dårlig oplevelse med den installatør, der har monteret det. Det siger undersøgelsen ikke noget om. Nej. Det var så på hele LED-området. Og som jo i princippet er det letteste af de to emner, vi tager fat i, i hvert fald at få det gjort. Så det er jo en opfordring herfra, bare om at komme i gang og høste de besparelser, der ligger der. Hvis vi så går ned og kigger på ventilation, så kunne det være spændende at se, for der ligger jo nogle større besparelsespotentialer, men det er måske også en lidt større opgave. Det vil vi i hvert fald gerne prøve at klikke på. Så hvis vi kigger på en slagtesvinstald på ventilation. Kunne du prøve at reflektere lidt over det? Hvad er det, der gør, at vi kan få ventileret for mindre strøm? På samme måde som ved belysning, så er der også sket en teknologisk udvikling inden for ventilation. Og igen ligger besparelserne flere steder. Der er dels på det samlede ventilationssystem, at de styringssystemer, der i dag kan købes til at drifte flere ventilatorer, fungerer bedre, end hvad det gjorde for 10, 20, 30 år siden. Samtidig er der sket en udvikling inden for selve ventilatoren, hvor den største del af besparelsen ligger på motorsiden. At går vi 20 år tilbage, der var næsten alle ventilatorer triak styret. Det vil sige, at det var en styrespænding, der gik ind og regulerede motoren op eller ned. Så kom i nullerne, der kom frekvensregulering til vekselstrømsmotorer på banen. Og for små 10 år siden, der begyndte der for alvor at komme jævnstrømsmotorer på markedet. Og i dag, der er jævnstrømsmotorer den energieffektive løsning til ventilation. Og hvad er der besparelser med de nye motorer? Det er der jo nogen, der har undersøgt, og det er jo vigtigt at få det afprøvet i nogle virkelige stalle. Og der har vi jo Sækkes, som har været ude og
og lave nogle sammenlignelige undersøgelser i ens afsnit af svinestallen. Og i det her tilfælde, der har man udstyret en sektion med en ny triak-styring. Man har udstyret den anden sektion med en frekvensreguleret vekselstrømsmotor, og den tredje med jævnstrømsmotorer. Den her figur, den skal læses sådan, at hvis vi starter ude til højre, hvor der står 100, det betyder, at de tre ventilatorer, de kører 100%, altså fuld speed. Og ved fuld hastighed og fuld ventilationsydelse, der er forskellen i strømforbrug i forhold til at flytte luften ikke specielt stor. Men lige så snart vi begynder at regulere nedad, så kan vi se, at de to kurver ved frekvensregulering og jævnstrøm, de lægger sig væsentligt under den triak-styrede ventilator. Og det er et udtryk for, at der bliver brugt mindre strøm til at flytte den samme mængde luft. Og det vi så også skal lægge mærke til, det er, at når vi kommer under 50% ydelse, hvad vi gør i hele vinter og halvåret, jamen der er der en væsentlig forskel mellem den frekvensregulerede vekselstrømsmotor og en jævnstrømsmotor. Og det er de forskelle her, der gør, at vi opnår en samlet besparelse. Der er ikke stor besparelse i den varmeste periode på året, hvor vi kører fuld hastighed, men den tid, hvor vi skal ned i dellast, jamen der giver de nye ventilatorer en væsentlig besparelse. Og hvis vi så kigger på den dellast, hvor meget betyder den så for det? Hvis vi kigger til venstre, der har jeg tegnet, hvor vi har alle årets timer. Der er 8.760 timer på et år. Og hvis vi starter med de varmeste måneder, der hvor vi kører 100% last på ventilatoren, der er det forholdsvis få timer per år. Anders har lige fortalt mig, at det er cirka 12% af årets timer, der ligger ved fuld last. Og lige snart det bliver lidt koldere udenfor, så begynder vi at regulere nedad. Og vi kan se, at vi har rigtig mange af årets timer, der ligger med en forholdsvis lav ydelse. Og det betyder jo, at det er jo alle de timer ved dellast, vi udnytter fordelen ved de nye ventilationstyper. Og man kan også sige, at den figur til højre, altså den illustrerer lidt det samme, bare omvendt forstået på den måde, at ved en udetemperatur over 15 grader, jamen der har vi en situation, hvor anlæggene typisk vil køre i max. Men det er faktisk ved alle øvrige, når udetemperaturen er under 15 grader, jamen så er vi nede i et område, hvor vi ikke bruger fuld kapacitet på anlæg, og det er der, vi virkelig opnår den her energibesparelse med de her typer ventilatorer. Men hvad er besparelsen så helt konkret per år? Skal vi ikke prøve at lave et regnestykke, ligesom vi gjorde på LED? Ja, og vi starter faktisk med at kigge på en undersøgelse ude fra stallen af. Det er samme undersøgelsesmetode som før, hvor vi har de forskellige ventilatorer indbygget i fuldstændig ens afsnit. Og elforbruget er her regnet ud per stigplads per år i en slagtesvinestald. Og det vi kan tage som udgangspunkt til højre, hvor der står ældre triak, det er de ventilatorer, typisk fra før århundredeskiftet, der sidder i en del stalle. Der vil vi have et forbrug på 40 kWh per stigplads per år i en slagtesvinestald. Har vi en nyere triak, jamen, så er der straks en besparelse. Vi er nede. Det kan godt være, at vi lige skulle skitsere, hvad en ny triak er, fordi
det er meget individuelt fra firma til firma, hvad en ny triark er, men det vi i hvert fald har kunne se i de undersøgelser, vi har lavet i Cirkus, det er, at heroppe igennem nullerne, der er der jo sket en løbende udvikling af triark-regulerede ventilatorer, og den, der har været med i den pågældende undersøgelse her, det er jo en forholdsvis ny model. Og i sammenligning med den ældre triark, jamen, så er der faktisk en markant besparelse, selvom vi snakker triark-teknologi. Man kan sige, at de ældre triark, det er jo typisk sådan, hvad fra før år 2000, hvor de nyere triark, det er så nogen, der er monteret her siden år 2000. Ja, og går vi lidt videre og går over til en frekvensstyret svækkelstrøms ventilator, jamen så er vi nede på et forbrug per stiplads på år på 16 kWh. Og går vi over og kigger på jævnstrømsmotoren, jamen så er vi under 12 kWh per år. Så det er jo ret markante forskelle, men de betyder jo også noget, hvis vi omregner det til penge. Det gør det helt sikkert. Jeg lavede et regnestykke, hvor vi kigger på en stald med 6 ventilatorer i. Og hvis vi ser på det årlige forbrug for de 6 ventilatorer, så vil det være 36.000 kWh, hvis vi har det, vi har defineret som en ældre triræk, altså en fra før år 2000. Har vi derimod en frekvensreguleret vekselstrømsmotor, så er vi nede på et forbrug på 14.400. Og hvis vi tager de to typer og sammenligner med en ny jævnstrømsmotor, og ser på, er der økonomi i at skifte, så kan vi starte med den ældre triak. Der vil vi få en elbesparelse på 25.500 kWh per år. Så skal vi til gengæld investere 66.000 kroner for at kunne gøre det. Så kan der opnås det energitilskud, vi er jo inde på før, af første års besparelse. Og hvis man kan få 30 øre for det, det giver et tilskud på 7.500, så vi er nede på en nettoinvestering på 58.000. Og sammenholdt med den eludgift, der er, jamen så giver det en tilbagebetalingstid på lige knap 3 år. Sammenligner vi... Vil det sige, at hvis jeg har købt et ventilationsanlæg før og tusindskiftet, så er det formentlig en ældre triak, og så er det det potentiale, jeg kigger ind i? Det er en rigtig god håndregel. Hvad det hedder? Regnestykket her er jo stillet op for en slagtesvinstald, hvor der er størst varmeudvikling fra dyrene af, og dermed størst ventilationsbehov. Men tilsvarende regnestykke kan stilles op i andre staldtyper. Anders, kender du til finansieringsformer? Hvis man nu ikke lige har 66.000 stående på kontoen, er det penge, banken vil være med på? Jamen altså, det vil selvfølgelig være meget individuelt, hvad situationen man er i der. Men altså, man kan sige, nu nævnte Peter jo tidligere, det med omkring salg af første års energibesparelse, det er i hvert fald en mulighed til at få lidt hjælp til at tilskud til at søge det. Og så ved vi også, at fra år til år, så kører der også såkaldte andre energipuljer, hvor man har kunne søge penge hjem, også for at kunne hjælpe med at finansiere de her ting. Mm. Men umiddelbart, hvis man kigger på tilbagebetalingstiden, hvis man ellers har en fornuftig drift, så vil mange banker jo også være med til at finansiere til en fornuftig rente i den type investeringer. Det kunne man godt forestille sig helt sikkert. Jeg kan lige tilføje, at har man en frekvensreguleret ventilator, så viser de her regnestykker, at så skal man ikke spekulere i at skifte dem. Det vil der ikke være økonomi i. Og hvordan finder man ud af, om den er det? Det vil man som regel kunne se over ved styreboksen af ventilatoren, om der sidder en frekvensregulering der. Godt. Hvis vi så ser på, hvad giver det så per gris, for det er jo også et spændende regnestykke, fordi så kan man tage det her generelle regnestykke og lave om i forhold til en egen beregning, i forhold til ens egen bedrift. Ja, der står 6 kroner per gris.
Og det er jo det, der er gældende, hvis man har den ældre type før år 2000 og skifter til en ny jævnstrømsventilator. Og 6 kroner per gris, Anders, det ved jeg ikke, hvor meget det betyder sådan i totaløkonomien for en gris. Ja, man kan jo sige, at dækningsbidraget på slagtesvin, det ligger jo typisk mellem 100 og 200 kroner, så det er da en betydelig del i det, ikke også? Og specielt når vi kigger på, hvad de samlede energiudgifter er i svinestal, så udgør i slagtesvinestal alene, der udgør energiforbruget til ventilation faktisk 47% af det samlede. Så det er jo vigtigt en post at holde øje med, om der kan være økonomi i at gå ind og skifte. Men det er klart, at det afhænger selvfølgelig af, hvor gammel stallen er, hvornår er ens ventilationsanlæg installeret, og i forhold til, om det kan betale sig at udskifte. Men plejer installatører typisk ikke at ville komme ud og kigge på det uden beregning på forventet efterbevind? Altså man vil jo typisk kunne tage kontakt til et ventilationsfirma for dem til at give et uforpligtende tilbud på, hvad omkostningen er ved at få skiftet de her ting. Fordi det er klart, at nu er vi meget inde omkring ventilatorer, men det afhænger også af, det kan også være behov for måske, at man skal skifte sin styringsboks til ventilationsanlæg. Det er ikke alle ældre anlæg, der nødvendigvis kan køre med de nye lavenergiventilatorer, men det er klart, at det kan det enkelte firma jo klart undersøge, hvor meget det er, der skal gøres for at lave udskiftning. Men som landmand, uden den helt store ekspertise i ventilation, er opgaven så ikke at tage telefonen og ringe til en ventilationsinstallationsfirma og bede dem om at komme forbi og så få et ordentligt beslutningsgrundlag. Det vil klart være en anbefaling, og måske også en der tage fat i to firmaer for at få to tilbud at holde op imod. Ja. Og man kan jo også sige, hvis det er stald, der er mere end 20 år gammel, så kan det jo godt være, at produktionsformen har ændret sig lidt. Der er måske kommet flere dyr ind i den samme stald, og ventilatorerne kan være hårdere belastet, end de burde være. Så derfor vil jeg synes, det er en god idé at få et synspunkt fra to ventilationsfirmaer på. Er der tilstrækkelig ventilation? Kan det betale sig måske at sætte en ekstra skorsten i? Det er klart, at jeg synes jo, jeres udsagn er ret overbevist om, at hvis man har en bedrift, så bør man i hvert fald undersøge potentialet. Men hvis man er lidt nysgerrig inden at ville ringe til en installatør, hvor kan man få mere information? Der er i hvert fald et sted. Energistyrelsen har hjemmesiden sparenergi.dk. Og der er så lavet et afsnit, der hedder / landbrug. Og der er der samlet en del viden omkring de to emner, vi har været inde på her i aften. Ventilation og LED-lys. Og ellers har vi også på Sække Svineproduktions hjemmeside, svineproduktion.dk, hvor man også vil kunne finde information blandt andet om noget om de undersøgelser, som også blev vist her i aften med energibesparende ventilation, vil vi kunne finde derinde. Og også lige sådan Landbrugsinfo, der er også en del viden omkring energibesparelse. Ja, så Energistyrelsen er jo i gang med en lidt større informationskampagne, hvor vi blandt andet også har valgt nogle testlandbrug ud, som vi kommer til at måle på og se på, hvad er de reelle potentiale der, så at det bliver nogle gode cases, man også kan dykke ned i. I har været nogle gode lyttere, tak for det. I har været nogle gode eksperter. Herfra har vi kun tilbage at sige held og lykke med jagten på nogle mere lønsomme bedrifter, igennem energibesparelser. Tak for jeres tid, og god jagt derude.